Hej Helle. Hej. Vi er samlet for at snakke lidt med dig i dag om en genstridig overvægt, som du har kæmpet lidt med de sidste 20 år. Du har forsøgt dig med mange ting uden held. Og Helle, du arbejder som selvstændig. Du har overstået din overgangsalder. Vi vil komme ind på nogle sårbare spørgsmål, men derudover så vil vi vise respekt for dig. Så vil vi undlade at stille dybere spørgsmål til hendes private følelsesliv. Og altså det vil vi jo gøre i en almindelig rådgivning. Naturligvis. Hvor det er nødvendigt at kigge på helheden. Men jeg ramser lige op her, så man kan høre med, at der har været noget stresskollaps for snart 20 år siden. Og derefter en behandlingskrævende depression kort efter. Du har forsøgt dig med samtaleterapi. Du har også forsøgt dig ved at træne flere dage om ugen i perioder. Du har også haft en diætist indover. Fået taget stofskifte og andre hormontag. Du ryger og drikker aldrig, men kan godt have en stærk sukkertrang i perioder. Din læge fortæller dig, at du er sund og rask. At der ikke er fundet tegn på diabetes og forhøjet kolesterol. Du har i mange år lidt af allergi for støv og husstøvsmider. Voldsomt i din ungdom og ikke helt så voldsomt længere. Du forsøgte dig med noget slankemedicin på recept i 21 og 22, men der kom kun 3 kilo af og ikke mere af det. Du har aldrig fået markant meget antibiotika eller nogen anden medicin. Og så lider du af noget nedsat lugte- og smagssans, og det har du gjort i mange år. Og nu sidder vi med 3 forskellige fagligheder her, og så vil vi give nogle bud på nogle mulige årsager og nogle mulige løsninger. Vi koger det ned på 40-45 minutter, så vi kan selvfølgelig ikke nå bredt omkring. Og det er jo normalt vigtigt og nødvendigt, så vi stiller ingen diagnoser her. Vi har 3 dygtige og erfarne sundhedsprofessionelle, som allerede har kigget på Helles historik, og vi har også siddet og talt lidt med Helle, inden vi gik i gang her. For bordenden har vi Anne Travlsen. Du har i 15 år arbejdet som autoriseret psykolog. Du er også uddannet kropspsykoterapeut med særlig interesse for traumaterapi. Du er også funderet i Functional Medicine, uddannet hos Omaro. Så arbejder du altid med krops-psykesammenhængen, altså den biokemiske balances påvirkning af vores sind. Og så har du ligesom alle her om bordet, så arbejder du med bevidstheden om altings sammenhæng. Du har praksis i både København og i Hvalsø. Så er der Pia Maria Manu. Du er oprindeligt uddannet jordmor, og så er du særlig fascineret af, hvad kvindekroppen er i stand til, at du altid været. Så du blev også uddannet komplementær hormonterapeut og psykoterapeut, blandt andet. For det kendetegner alle om bordet, at der er mange uddannelser blandt alle 3 kvinder. Pia Maria, du arbejder hovedsageligt med kvinder i overgangsalderen, og du har lige så stor fokus på nervesystemet og tidlige traumer, som du har på hormonsystemet. Du har praksis i Hillerød, men du tager ofte online konsultationer, og så har du den podcast, der hedder Magiske Menopause. Så har vi Tine Grandjean, der ser en meget erfaren ernæringsterapeut. Du har 20 år på banen, og du har din egen praksis i både Helsingør og i København. Og i København, der underviser du også de nye ernæringsstuderende på Center for Ernæringsterapi. Du er også uddannet biologisk traumehealing, i yoga og i mindfulness, blandt andet. Du arbejder også med helhed, men i dag vil du fokusere hovedsageligt på det biokemiske i Helles case. Og det bliver også dig, der lægger ud, Tine, med dine refleksioner, da du læste timeline, altså Helles mange udfordringer med vægten gennem de sidste 20 år. Og så synes jeg, du skal starte med at fortælle, hvilke punkter, som du bed mærke i, altså særligt mærke i, da du læste om Helles, så de der lytter med, får indsigt i, hvad det var, at du starter ud med.
Jeg blev mærke i et overaktivt immunsystem med den her hysteriske allergi over for støv, som var ret voldsomt dengang. Så jeg tænkte, et overaktivt immunsystem, og der er altid en grund til, at immunsystemet er overaktivt. Det bliver det ikke bare af sig selv ude i det blå. Så det har jeg tænkt over. Så tænkte jeg i tarmdysbiose. 80% af vores immunsystem, det sidder i tarmen, så det er ofte fra tarmen, at et overaktivt immunsystem vil komme. Og så har jeg tænkt i næringsstofmangler, og det er ud, jeg blevet mærke det her med, at du ikke har kunnet smage og lugte i mange år. Så det kunne være en mangel på zink. Og den ledte mig hen på også noget, altså der er noget omkring blodsukker. Jeg har fuldstændig hørt, at du ikke har diabetes, men der er et langt stykke vej fra rask til syg, og der er mange mellemstationer, så man kan have det, der hedder insulinresistens, hvor man ikke reagerer så godt på insulin. Og hvis ikke man reagerer så godt på insulin, så får man ganske let forhøjet blodsukker, som ikke er diabetes, men som alligevel gør, at kroppen vælger at lave flere celler. Det vil være depoter for energi, og det vil være fedtceller. Og det vil især sætte sig på maven, fordi det er der, det hurtigt skal komme ind med dem. Kan komme af med energien, så sukker. Og sukker, det er ikke kun sukker, hvidt sukker. Det er også pasta og rugbrød og gulerødder og æbler og sådan ting. Og det der i hvert fald er, det er, når der er insulin i blodet, så det hormon, der virker modsat. Altså, insulin er et hormon, der lægger på lager. Og det hormon, der tager fra lageren, det kommer ikke i blodet, når vi har meget insulin i blodet. Så når der er sukker i blodet, så kommer insulin for at transportere sukker ind i cellen. Men det, der er værre, det er, at man får svært ved at tabe sig lidt, selv når man har meget let. Så man kan sige, at man kan holde vægten på 2 tørre boller uden fedtstof i løbet af dagen. Fordi at bollerne, det er mel, som bliver nedbrudt til sukker ret hurtigt i fordøjelsessystemet. Så det vil jeg kigge ind i, og zink leder mig hen på det her, fordi at zink er en vigtig bestanddel af insulin, som er et meget komplekst hormon. Og det skal være dannet fuldstændig korrekt, for at det kan virke optimalt. Det er ikke sådan, at det ikke virker, så vil du have diabetes 1, men det er sådan, at det virker meget dårligt. Muligvis. En anden ting, jeg tænkte på, det var noget med noget toksisk, noget forgiftningsmæssigt. Okay. Og det er fordi, at jeg har flere gange arbejdet med nogen, der er sådan forholdsvis overvægtige, og de spiser meget lidt, og man kan ikke begribe, hvorfor der ikke sker noget, og det er ligegyldigt, hvad jeg prøver at tage i værk, så sker der ikke noget. Og så handler det faktisk om afgiftning, fordi det som fedtstoffer det kan være et rigtig godt lager for stoffer, som er for farlige for organerne. Kroppen er altid meget intelligent, så selvom vi synes, det nogle gange er irriterende, så gør den faktisk altid hensigtsmæssigt. Vi kan bare ikke se, hvad den værre situation ville være. Det har vi ikke helt forstået. Så den gør noget hensigtsmæssigt i at lave nogle steder, hvor du kan lagre giftstoffer. Og det var det en tanke, jeg kan have udelukkende for det, men så det, at din mor har Parkinsons, eller havde Parkinsons, og den får hun jo heller ikke ud af det blå. Der kan man meget tit tale om, der er set studier, hvor der er set sammenhæng mellem sprøjtegifte. Og så der kan man så spørge lidt mere ind til, hvad du har arbejdet med. Det har jeg så hørt, der er ikke noget specielt eksponering, men det kunne så være din mor, fordi du har ligget inde i din mor og fået næringsstoffer fra hende. Ja, hun var også kontormenneske, men meget glad for have, så det tør jeg ikke. Ja, der er både sprøjt, men der er også noget som kviksølv fra tandfyldninger. Men der er kun 2 huller, vi er meget privilegerede på den konto. Vi har ikke rigtig nogen. Nej, men det var sådan, jeg vil kigge flere forskellige steder hen i forhold til også, når man var der trafikeret vej udenfor, eller du ved, der er så mange forskellige måder, man kan kigge på det her. Og der kan også bare være det, der var en nedsat afgiftningsevne i hende eller dig, eller begge to. Og der kom sådan en faldende bemærkning om, at du også på et tidspunkt har haft et forholdt levertal. Det stod ikke i informationen, men det har du så faktisk haft på et tidspunkt. Ja, for mens vi har fået taget nogle piller fra min nakke. Ja, måske fra pillerne, og måske fordi der også er en grund. Jeg taler altid om, at vi kan tåle en vis mængde medicin og belastninger og alt muligt, og på et tidspunkt bliver glasset fyldt, så flyder det over.
Og det er ikke altid det, der flyder over, eller det, der kommer sidst. Det er ikke altid det, der er den største belastning. Så der kan være en grundbelastning, som så gør, at når du så får den her kur, medicinering på grund af smerter, at så kan leveren ikke klare det mere. Men det kunne være, at der var noget belastning der, som gør det problematisk for leveren at følge med. Og metaller for eksempel, som kan komme fra alt muligt, luftforurening også og sådan noget, det vil også være med til at aktivere immunforsvaret. Så det der også er, det er jo, at du har haft meget høje kortisoltal. Og ingen har kunne forstå, hvorfor har du så høje kortisoltal. Kortisol, det er vores stresshormon. Og kortisol, det er jo et hormon, der får sukker ud i blodbanen, fordi i gamle dage på stepperne, så skulle vi løbe, når der var fare på færre. Og i dag kan vi sidde i vores sofa, og der er fare på færre, når vi er forgiftet. Eller psykisk stresset, men vi brænder ikke nogen antikalorier af, som kortisol, altså det her blodsukker. Det bruger vi ikke, og det aktiverer insulin, som så hæmmer, at du får taget fra dine depoter. Så dels vil jeg prøve at arbejde med insulinresistens, som betyder færre kulhydrater. Du er jo faktisk ret lav kulhydrater i forvejen, men hvis du har en hvad skal man sige, evolutionsmæssigt forældet krop, som i samlersamfundet for eksempel, hvor de levede kød og blade og nødder og rødder og sådan ting, så har man svært ved at omsætte kulhydrater. Det er noget, der bliver særligt tydeligt efter overgangsalderen, hvor i ungdommen kan vi bedre kompensere hormonmæssigt, og der støtter os, det kan du komme mere ind på. Men også, der er sådan en længere forklaring, vi ikke kan lave, men i hvert fald så bliver det altid meget tydeligere for kvinder, når man har overgangsalder. Men du har jo haft overvægt inden. Ja, det vil jeg se på, og så vil jeg se på afgiftning. Og der er ikke noget af dine tænder? Nej, du sagde, at hvor meget du har ikke kigget. Nej, altså man kan sige, at da jeg var barn, der fik jeg flyttet en tand fra Norge til Lundemund, og jeg mangler 5 levende tænder og har stadig en mælketand, så noget er der jo omkring det. Men jeg er privilegeret ved, at jeg har de tænder her så har. Er gode. Du ikke har nogle huller. Jeg har et enkelt hul, og det synes jeg er meget fint. Du er ikke fyldt op med kviksølvpluk. Overhovedet ikke. Det er, og det var din mor heller ikke, så det er ikke der, men altså, der kan komme forgiftninger og mange ting. Det tænker jeg også, ja. Og det var sådan noget, jeg ville kigge ind i, fordi de her forhøjede kortisolniveauer, det vil være en evig blokering for dig i at tage. Ja, præcis. Og så må vi finde alle de veje. Du virker som et menneske, der i dag hviler godt i dig selv, og også har fået skarp ro i din hverdag og sådan ting. Ja. Det er noget af det, der følger med alderen, at vi tit lander lidt bedre. Ja. Det var sådan nogle af de ting, jeg ville se på. Spændende. Ja, skal vi lige kigge. Og så kan man altså arbejde med tarmflora også. Og der findes faktisk et produkt, som hedder Weight Control fra NDS, som og jeg ved ikke, om man må sige det, om man skal klippe det ud, men i hvert fald der findes produkter med mælkesyrebakterier, som kan fremme en tarmflora, som ikke er lige så hamrende dygtig til at trække hver en kalorie ud af din mad. Og der har man set studier på mus og på grise og på mennesker, at en forandret tarmflora kan forandre vægten. Spændende. Det er jo så dejligt nemt at gå til, kan man sige. Præcis, ja, og tage et tilskud. Ja, præcis. Det gør jeg jo meget i forvejen. Din kost grundlæggende, synes jeg, det er ret fint. Ja. Og afgiften vil jeg også gå ind med nogle tilskud, sådan noget som hvidløg og selen. Selen er der mange mennesker, der mangler. Okay. Fordi det ikke er vores jordbund her på vores, altså i Europa i det hele taget. Så for vores grøntsager får vi ret meget selen. Så det er, hvis vi spiser fisk. I forhold til forgiftning kan man også tale om I har været hjem og spist meget fisk, fordi der er jo en kviksølvproblematik i... Nej, det er klassisk, som det var det, jeg kaldte det. Ja. Med gødder, torflåssovs, der var barn, så det spiser jeg helst ikke så meget i dag. Nej. Jeg har fået min ration. Ja, fordi det vi kan se, det jeg kan se helt overordnet, det er, at man helt grundlæggende spiser restfornuftigt. Som ikke burde skabe sådan en overvægt i vedligeholdning. Så det er sådan det er insulinresistens og stenet med for afgiftning og for tarmflora. Spændende. Ja, det får jeg lige skrevet med på. Ja, spændende. Ja, men jeg tænker faktisk, kunne det være interessant at høre, hvilke tilskud Helle tager? Hvad tager du egentlig til dig? Jamen, jeg tager noget almindelig vitaminpille, så tager jeg noget kalk, så tager jeg noget fiskeolie. Så tager jeg et stykke kulhydrater faktisk. Så tager jeg mere. Så det til
kigge på den sidste. Jeg har en mere. Der er 5 nu. Jeg vil tilføje helt sikkert zink Ja, og selen kan og jeg også. selen, ja. Og D-vitamin har jeg set i en af dine blodprøver, men den er 5 år gammel, at der lå du pænt højt. Det kan man altså overveje, for man bliver dårligere til at optage D-vitamin, jo ældre vi bliver. Eller dårligere til at omdanne den person, så når vi når eftersommeren, så har vi ikke fået bygget lige så stort lager op, som børn gør. Nej, Så vi kan ikke klare os vinteren igennem, medmindre vi kommer på 14 dages pauseferie. Og D-vitaminerne er også vigtige ind i det her med insulinresistens og vigtige immunforsvar. Ja. Og så er der sådan noget som alger, chlorella for eksempel, i forhold til afgiftning og hvidløg til afgiftning. Men det skal vi skrive ned. Ja, det er jo bare fordi det er tilført, altså det betyder jo ikke alverden, altså når man gør det i forvejen, så det er jo en ny proces, jeg skal i gang med. Og også tænker meget i krydret mad, når du laver mad, ikke? Så ja, det gør jeg også. Vi spiser, kan godt lide noget, der smager noget. ja, Man kan sige det sådan. Ja. Og så er det hvidløg og nogle ting også altid hvor det kan spørge om det her med maden. Vi ved, at du spiser mange grøntsager, men hvis det er bagte rodfrugter kun, så vil det påvirke blodsukkeret rigtig meget i forhold til insulinresistens. Jeg vil helst have grøntsager, hvis jeg kan komme ind med det. Ja. Og så er det broccoli og spidskål og porre og gulerødder og tomater og løg og For nogle år siden, der havde jeg en, hun spiste et helt kilo gulerødder på vej på arbejde. Og selvom gulerødder ikke har så mange kalorier, og selvom de er sunde, så er det ikke godt. Altså for et vægttab og spise et helt kilo gulerødder, så får man en del sukkerstoffer for eksempel. Så det er sådan nogle ting, jeg kigger efter. Men jeg spiser heller ikke gulerødder hver dag, det vil jeg godt sige. Nej. Men det der med at få noget, der vokser over jorden, det er sådan godt, at det er det, der fylder mest. Ja. Godt lide rødbedejuice for eksempel, det synes jeg. Ja, det så jeg også. Det er jo så også noget af det, hvor der er fibrene skrællet fra, ikke? Så der er sådan, altså rødbedejuice er sundt. Men der er den revet jo hen over din mad jo også. Det er præcis, til din mad, ikke? Men i det insulinresistens tænkte jeg, altså hvis man har det her meget følsomme, sårbare sukkeromsætning, så er der rødbedejuice heller ikke det bedste valg. Så er det bedre at få revet rødbede. Ja. Fordi at i juicen, den er mere højglykemisk. Okay. Forstået. Ja. Jeg kan godt lide rødbede, sådan, også når jeg spiser salat. Og så kan man også gå nogle veje, som det her med keto-diæt, som du lige sådan sagde, du var ikke til diæter, fordi du tænkte på en livsstil. Men jeg har god erfaring med sådan en keto, fordi der presser man kroppen over på, at den skal lære at tage og omsætte fedtstofferne. Og det begynder man at gøre, hvis ikke der kommer noget kulhydrat. Man har lige 2-3 dage, hvor det ikke er så sjovt. Og så kommer man faktisk at få ret meget energi i de her ketolstoffer, som bliver dannet, når vi bruger fedt som energikilde. De giver meget energi. Og den er også meget afgiftende. Og den kan, man spiser betydeligt mere fedtstof. Der er mange overvægtige også, at man har fået skrællet alt fedtstof væk. Det lyder som om, du også er derhenne af. Så der er bare en lille kasse smør tilbage. Men så er der som nødder, græskarkerner, solsikkekerner. Det vil jeg gerne have. Avocado. Det vil jeg gerne have. Olivenolie. Rapsolie. Det er sådan ting, der kan være en fordel at få, fordi jo mindre fedt vi får, jo mere ustabilt bliver blodsukkeret. Det er der også en længere forklaring på, det er man kan. Det har noget at sige, for nogle sunde fedtstoffer hver dag, for at man er lang tid med, for at de her livsstilsomlægninger, de faktisk holder. At man ikke kæmper hver dag med sult for eksempel. Ja, det gør jeg. Men keto under grundig vejledning for en periode, for at lære kroppen det her. Den vil jeg godt købe ind. Ja. Så det er kun for at lære kroppen det. For at lære kroppen, at den skal bruge de her fedtstoffer. Så når man vender tilbage, så bliver den hvad hedder det nu? Den kan både og. Ja. Ligesom bilerne kan både benzin og el. Den bliver hybrid, Så bliver kroppen hybrid, der ikke kun kan på kulhydrater, den kan også tage fra fedtstofferne, for det er det, den ikke kan. Ja. Spændende. Ja, tak. Så tror jeg, at du kan plads videre. Jamen lige inden du gør det, Tine, så bliver jeg faktisk, fordi du nævnte det der med næringsstofsmangel lige til at starte med, og nu har der været meget stress i dit liv, Anne, fordi så er det jo også tit, at så ryger der zink, magnesium og B-vitaminer og sådan noget, ikke? Og du får ikke nogen af dem som tilskud. Så er det ikke en multiterapi? Jo, men det vil helt klart også være værd at kigge på. Og stress, og voldsom stress, og voldsom dyb depression, det hæmmer også fordøjelsesevnen. Ja. Så jeg har spurgt lidt ind til den fordøjelse, inden vi i gang her, hvor den ser ud til at køre fint, men man kunne godt gå dybere ind i det, i et forløb, for eksempel prøve at få undersøgt det hele, fordi
Nogle gange virker det til at gå fint, og være lidt dysbiose alligevel, og deri optager man ikke optimalt. Og deri er der også rum for at få skabt mere kortison. Hvis man ikke fordøjer optimalt, så er der pludselig fremmede stoffer i fordøjelsen. Stoffer, der skulle være nedbrudt her, de kommer pludselig ned og er her, og de er ikke skabt til at være hernede, eller hernede er det ikke skabt til at tage sig af det. Forstår du? Ja. Men det og så er det noget, der kan aktivere kortison. Fordi det er sådan en faktisk absolut det vigtigste, det er at få kortisonen med. Ja, men det er jo en krop alarmberedskab, lige meget hvor rolig jeg er. Ja. Og jeg er ikke stresset eller noget som helst. Så du har det, vi kalder en biokemisk stress, som du kan lave nok så meget mindfulness. det giver ikke den effekt, der skal. Nej. Ja. Og i dag bruger du også meget magnesium, for eksempel for muskelspændinger. Muskler, der er anspændte, krampede. Ja. Pia Maria, hvad tænker du? Ja, men altså overordnet set, så er min tilgang til det er jo ligesom den, der får os alle sammen der, med at overvægt er jo et symptom på et eller andet, som er i en eller anden grad af ubalance. Så, og når vi snakker om noget, der er et symptom, så er der også en årsag. Altså, og nogle gange flere årsager. Rodårsager, som vi jo også alle sammen arbejder med. Og de rodårsager, du har været inde på, er jo også nogle af dem i hvert fald, som jeg også vil kigge ind i, især den her med blodsukker. Fordi det er også en af dem, som jeg har noteret mig og tænkt, der er helt klart noget der. Men det, som jo så er parallelt med blodsukkerbalance, det er jo også det, som kaldes for inflammation, som også kan være en af modårsagerne til, at man pakker væk. Så der kan være mange ting, der ligesom sådan spiller ind i hinanden. Og så kan man så spørge sig selv, jamen, hvordan opstår blodsukkerubalance, hvordan opstår inflammation? Der kan også være mange modårsager til det, og altså, man kan sige, den måde, jeg griber det an på, det er lige at prøve at gå tilbage og se på de dybeste modårsager. Og noget af det, der kan skabe blodsukkerbalance og inflammation, det er blandt andet stress, kortisol. Så, og den har jo været der i de sidste, mange år. Ikke? Og som du også nævnte på et tidspunkt, det her med, det var da vi sad og snakkede inden, at en af de måder, du har været i verden på, det har været det her med at være pleaser. Ja. Og det at være pleaser ud fra et hormonelt perspektiv og kortisolmæssigt perspektiv, det er faktisk også noget, der kan få vores kortisol til at være mere eller mindre permanent belastet, kan man godt kalde det. Ikke? Fordi det at være pleaser, nu bliver det sådan en generelt snak, ikke? Men det at være pleaser, eller mange af de adfærdsmønstre, som mange af os kvinder har, de bunder jo et eller andet sted i en grad af frygt. Fordi vi jo tilpasser os og prøver at, hvad skal man sige, please. Men det kunne også være perfektionisme, det kunne også være, det gerne vil være kontrol for eksempel. Der er mange af de adfærdsmønstre, som vi har, som faktisk påvirker vores stressniveauer. Fordi nu nævnte vi før det der med, at lige nu føler du dig måske ikke stresset i dit liv, fordi der er ro på dit arbejdsliv, der er ro i dit liv som en almindelighed. Men derfor kan der faktisk godt ligge sådan en, hvad kan man kalde det, sådan en slags underlægningsmusik, ligesom når man står i elevatoren, og der kører sådan en musak der, ikke? Som er sådan en, hele tiden at være sådan lidt alert, hele tiden holde øje med, hvordan har de andre det i rummet, og kan jeg gøre noget her, eller den der med at komme til nogle gange at være mere, have fokus herude frem på herinde. Ikke? Det er en af de steder, jeg vil kigge i forhold til, fordi igen det der med, at det er sindssygt vigtigt at finde ind til de her hovedårsager omkring, hvorfor kortisol er højt. Og nu ved vi jo ikke, hvordan det ser ud i dag. Nej. Det har vi jo ikke målt, men det vil jo også være et super interessant sted at kigge, fordi du er jo i det, som vi kalder for postmenopausen, det vil sige, der er en forventning om, at dine kønshormoner, de har ligesom lagt sig i det niveau, de skal være fremadrettet. Det vil sige, at du er ikke i den fase, som hedder perimenopausen, hvor man ofte kan have de her meget store hormonelle udsving, som også kan give overvægt. Ikke? Og man kan sige, at den overvægt, som du har haft, er jo ikke en, der er kommet i forbindelse med din overvægtsalder. Den er kommet længe før. Ikke? Så jeg har ikke som sådan mistanke om, at den har relation til dine kønshormoner, men den kan alligevel godt indirekte have det, fordi når vi har høje kortisolniveauer, så kan det godt påvirke
For eksempel østrogen. Og østrogen er blandt andet også et hormon, som har betydning for vores blodsukker og for vores inflammationsgrad. Så der er sådan nogle, hvad kan man kalde det, indbyrdes sammenhænge, som, eller onde cirkler, tror jeg måske, vi kalde det, hvor det vil være super vigtigt at finde ud af, hvordan kan vi bryde dem. Ja. Og der igen, vi kommer tilbage til kortisol. At det er ligesom toppen af, hvad kan man kalde det, pyramiden, i forhold til alle de hormoner, der ligesom ligger nedenunder, ikke? Også stofskiftet, men det har du også fået tjekket, og det er fint, det. Ja. Så det her med at kigge ind i og se, jamen, hvad er det, der gør, at kortisol er som det er. Vi antager, at det måske stadigvæk er lidt forhøjet, ikke? Ja. Og det er klart, at som du også er inde på det her med, at hvis der er et toksisk load, hvis der er blodsukkerubalancer, jamen det stresser også kroppen. Så det er igen de her onde cirkler, ikke? Som, en ting, som vi måske ikke har snakket så om, som jeg ikke kan huske, om der står i dit skriv, det er omkring din søvn. Så Det er du fint. okay? Ja, Ja, det er fint. du har ingen problemer med at falde i søvn? Eller? Nej. Jeg har sådan en meget fin rytme i min søvn, og får det antal timer, og pause på, så jeg kan se, hvor det bliver målt, kan man sige. Men jeg er sådan meget god i min rytme. Det er sådan noget mellem 9 og 10, går jeg i seng. Og jeg er jo i den privilegerede situation, at det er meget få dage på et år, hvor jeg reelt set skal have et vækkeur tændt. Ja. Så derfor har jeg heller ikke vækkeur. Så det vil sige, det er min krop, der ligesom siger, så nu er vi færdige med at sove, og så står jeg op. Ja. Så på den måde, og så starter jeg altså dagen med at sidde fuldstændig roligt og lige vågne sådan i halvmørke. Perfekt. Ja, så tager et glas citronsaft. Vi kan blive vand af citronsaft. Så det, men jeg, før mit stresssamråd, eller efter refleksion på det, var jo, at jeg rent faktisk ikke havde sovet i flere år. Ja. Jeg havde hvilet mig, men ikke sovet. Så, og derfor har jeg periodevist måtte få noget medicin, for det simpelthen at lige få slået mig selv ned. Men det er jo ikke noget, jeg har gjort i mange år. Der har jeg bare fået rutine med søvn. Er der på dit ur sådan den her heart rate variability funktion, hvor man kan se stressniveauer? Nej, ja, det ved jeg ikke. Det tør jeg ikke. Det er jeg ikke glad i. Det har jeg ikke. Du nævnte, du brugte dit ur til søvn, ikke? Ja. Fordi nogle af de her smartwatches og sådan noget, de kan måle, det kan det sådan nogle steder hedder det body battery. Andre steder så hedder det heart rate variability. Den siger noget om stressen i løbet af dagen. Så kan vi se, hvor meget, det er teknisk at forklare det. Ja. Men det kan være meget interessant at se, hvordan, din dag ligesom på en eller anden måde påvirker dit indre batteri, som man kan kalde det. Ikke? For eksempel at få et billede af, jamen er der for eksempel nogle situationer i løbet af dagen, som faktisk stresser din krop, uden at du måske selv tænker over det. Det er sådan meget afslørende at have de der kurver og se på. Nok snart nogle samtaler med nogle mennesker, der har bestemte opgaver. Ja. Og så en anden ting, jeg tænkte på i forbindelse med, nu bliver det lige skift over til det med blodsukkeret igen her, og næringsmangler, fordi næringsmangler er også stressende for kroppen, ikke? Og hvis vi snakker blodsukker, så er krom også en god måde at gå ind og hjælpe, hvis der er blodsukker eller insulinresistens. Så det var i hvert fald ligesom den vej, jeg ville kigge ind i, altså det her med at finde ind til hovedårsagen. Hvad er det, der gør, at kortisol har været så højt i så mange år, ikke? Og når det har stået på i så mange år, som det nu har, så tænker jeg ikke, at det er noget, der er opstået i går. Det er selvfølgelig opstået også længe før, for 20 år siden. Ikke? Ja, præcis. Så jeg tænker, jeg vil kigge meget ind i det der med, din måde at være i verden på, også som værende en af de store faktorer. Ja, det kan gå ind i. Ja, og om der kunne være andre mønstre, som på en eller anden måde gjorde, at der var sådan en konstant alarmberedskab i systemet. Ja. Men det skriver jeg også i forbindelse med mit sammenbrud, at det er udløst arbejdsrelateret stress, men det er ikke det, der er årsagen. Så det er en akkumulation mere, end det er, det er bare kommet udefra. Ja, præcis. Det var bare det, der tog benene på mig til sidst. Ja. Og så en sidste ting, som jeg så også ville flette ind i det var det her med, og nu ved jeg jo ikke, hvordan dit mindset omkring dit vægttab eller vægt i det hele taget er lige pt, men jeg vil i hvert fald invitere dig til at have et mindset
der fremadrettet handler meget om det her med healing frem for vægttab. Ja, men jeg er på den måde er jeg meget rolig i forhold til min vægt, forstået på den måde, at de sådan meget alarmerende ting, der har jeg fået at vide, det skal jeg ikke som sådan være bekymret for. Og derfor er jeg sådan, har jeg sådan lidt, et eller andet sted er der noget, der er sundt i min krop, fordi ellers havde jeg været endnu hårdere ramt. Og det derfor jeg tænker ikke over min vægt. Nej, godt. Altså det er ikke noget, der bekymrer mig, det er ikke noget, jeg bruger ualmindelig meget tid på. Selvfølgelig er det en belastning, når man går med 40 kilos overvægt på forskellige måder. Men jeg er heller ikke ramt i min knæ eller på nogen som helst måde. Så jeg, på men det er også godt, fordi det kan jo være stressende i sig selv, hvis man men har så meget det har jeg ikke. mindset omkring det. Ikke? Ja. Super. Ja. Det synes jeg er ret rolig med. Det er, som det er. Ja. Og hvis det er sådan her, det skal være. Nu får jeg jo nogle muligheder i dag. Men hvis det er sådan her, det skal være, så er det sådan, det må være. Ja. Men det var i hvert fald de tanker og refleksioner, jeg havde gjort mig. Ja. Jamen, du havde også nævnt for mig, at der findes noget, altså nogle tilskud, der kan være særlig gode for et belastet nervesystem. Ja, man kan sige, der findes jo ikke en pille, der kan gøre, at sådan der, så er vores nervesystem bare fuldstændig i balance. Men vi kan jo godt hjælpe binyrerne lidt på vej. Ikke sådan i permanent, altså sådan et tilskud, man skal tage permanent, men er der rigtig meget kortisol i systemet, så kan man godt støtte binyrerne. Jeg tror, vi kalder det sådan lidt en krykke. Og der findes flere forskellige, man kan lave dem fra adaptive urter, og det kan være rosenblad, det kan være ashwagandha, ginseng. Når jeg sådan umiddelbart fornemmer der, så tænker jeg, at sådan en som rosenrod vil være noget, der kunne hjælpe dig. Og nu fik jeg heller ikke spurgt dig i forhold til, hvor meget energi du ligesom har i løbet af dagen. Mærker du sådan skift i din energiniveau i løbet af dagen? Nej, det tror jeg faktisk, jeg er meget stabil. Det handler mere sådan det handler mere om, hvad jeg laver, om jeg føler mig drænet for energi. Ja. Men det kan man godt flytte. Det kan jeg godt flytte. Altså, flytter jeg mig bare over til noget, der så giver energi igen, så jeg får balancen tilbage igen. Ja. Så jeg føler mig ikke sådan ustabil i min energi. Nej. Altså, og jeg lever på kaffe og... Nej. Jeg drikker lidt kaffe om morgenen og måske 3 kopper kaffe om dagen, så har jeg også gjort det meget pænt, synes jeg. Ja. Så nej, det gør jeg ikke. Det er ikke sådan, at jeg drikker 8 kander kaffe, når jeg så kommer ind og arbejder. Men jeg vil så nok anbefale dig, hvis du kan, at skrue ned for kaffen. Fordi igen, altså man siger jo sådan populært, at kaffe er flydende kortisol. Så det vil være, altså der er ingen grund til at hælde mere brænde på bålet, kan man sige. Hvis du kunne tage det helt ud, ville det faktisk være super godt. Fordi altså, du får et spike i dit kortisol, når du drikker kaffe. Og især hvis du drikker på tom mave. Det så det er så støtter den. Ja, det er ubehageligt sandhed om kan. Ja, og det er der mange af os, der gør, fordi vi tænker, det er dejligt, vi får lige det der wake up halløjse, og det er altså en grund til det, fordi vi får det der kortisol spike og blodsukker, siger bare lige sådan her, ikke? Ja. Så det vil jeg sige, det er sådan nogle helt lavpraktiske ting, som du kan tage med os og lave nogle ændringer i. Grønt te vil være et super godt alternativ. Yes. Eller matcha, hvis du vil det. Nej, men det er også en variant, men de fleste kan i hvert fald godt switche over til grønt te, ikke? Ja, det tager med at gøre. Matcha, det kræver lidt tilvældig for nogen. Det har altså det grønne te har noget bitterhed for kaffen. Ja. Så det er derfor et tit godt alternativ. Og der er også nogle grønt te derhjemme, så ja. Der er en lille smule koffein i, men det er slet ikke lige så meget som børn. Så det var jo det meget lavpraktisk skift, kan man sige, ikke? Og så mikroben vil jeg også byde ind med. Ja. Og så det her med rosenrød som et supplement til, men igen ikke en permanent, men som her nu. Ja. Støtte, ikke? Ja. Spændende. Ja. Det er spændende. Ja, så du har også nævnt noget med let træning af musklerne, som kan mindske insulinresistens, og der var også noget med nogle øvelser til at komme ned i det parasympatiske nervesystem og sådan noget, men nu kan vi jo så ikke... Men det tænker jeg, måske jeg vil lægge over til dig, fordi det er jo også din spidskompetencer. Men det der med træning, vil jeg lige sige som en lille indskudt bemærkning,
når vi snakker blodsukker, så er det faktisk rigtig godt det her med at bygge muskler, fordi det er jo i musklerne blandt andet, at vi nedbryder glukose. Ikke? Så det at sørge for at have en vis form for muskelmasse, især i postmenopausen, super vigtigt, fordi vi får jo det her, altså vores muskelmasse bliver mindre med alderen. Ja. Og derfor bliver det bare endnu mere vigtigt at træne, altså en eller anden form for tung vægt, styrketræning hedder det også, ikke? Men gerne med noget belastning på, fordi det er godt for de store muskler. Ikke? Men det er også det, jeg gør, når jeg skal træne. Altså, så er det styrke, fordi jeg har gået meget til spinning. Ja. Men det er bare, det løfter mit kortisolniveau med høj musik, og der har jeg ligesom sagt, okay, så hellere gå en tur i stedet for, eller sætte mig i nogle maskiner, eller nogle vægte, ikke? Ja, helt klart. Men sådan noget som kettlebells for eksempel. Præcis, dem har jeg også derhjemme. Men det er også det, jeg bruger, når jeg går i fitnesscenter. Perfekt. Ja, det fungerer bedre for mig. Kan jeg også mærke for mig selv og mit nervesystem. Ja, yes. Ja. Men tak. Selv tak. Så skal vi slutte af med dig, Anne. Ja. Psykologisk. Jeg har nogle punkter, jeg har hæftet mig med i det, du har skrevet, og vi talte lige indledningsvis om det her med, at du faktisk har en nakkeoperation bag dig, fordi du har 3 kollapser, hvor der er blevet sat en metalplade ind, og nogle af de helt store nerver, der løber ned her i nakken, er vores, vagusnerve, som styrer hele vores beroligende del af nervesystemet, som går ned i hele, altså alle vores organer, især også tarmsystemet. Og jeg ved ikke, om du har fået undersøgt efter din operation, om den har frit løb, både om den altså om der er noget, der klemmer den, eller om der på en anden måde er opstået noget spænding, sådan så den bliver klemt af. Nej. Jeg vil i hvert fald anbefale, og det ligger uden for mit eget kompetencefelt, så vil det være en osteopat eller andre, der har, jeg vil sørge for, at det var nogen, der virkelig havde styr på det. Altså, fordi du har en så sårbar nakke. Men noget af det, jeg ser også nogle klienter med nakkeproblemer, det er faktisk, at kroppen mister evnen til at skabe et dybt nok parasympatisk respons. Og et parasympatisk respons er faktisk altså hele forudsætningen for, at vi kan restituere, at vi kan falde til ro, og også igen altså spiller ind i hele det her med hele downstream reguleringen af diverse systemer, som blandt andet er indblandet i overvægt, men også i alle mulige andre problematikker. Så det var bare sådan en opfordring til dig. Og da vi talte om det, så var der også den her, altså der var en fælles forståelse af, okay, der er noget omkring det her med kortisol. Der er, da du begyndte at tage på, var efter et stresskollaps, det var, du endte faktisk med en svær depression. Rigtig alvorlig svær depression. Og derefter har der været også altså et forhøjet kortisol. Så det er også en af de fokuspunkter, jeg har. Og noget af det, jeg også kunne få lyst til sådan at arbejde med dig, det er i virkeligheden ud fra, at noget af det, vi ved, det er også altså sammenspil mellem nervesystem og bindevæv. Og nogle gange med fedtophobning, der kan det godt relatere sig til, at der ikke er, der er et for stift og et rigidt bindevæv, sådan så der ikke er nok flow. Og der er sådan en metode, der hedder 3, som står for Tension and Trauma Releasing Exercise, som faktisk er en metode, der arbejder med kroppens naturlige både stress- og traumeforløsende respons, som egentlig er i gang at sætte rystelser i kroppen. Det er sådan noget, der foregår meget kontrolleret, og man lærer en metode til det. Men det, der er det gode ved det, er, at det er en metode, man kan lære at bruge derhjemme selv. Sådan så, at hvis der nu er noget omkring, at der ikke er et frit flow i det parasympatiske nervesystem, hvis der også er noget omkring et bindevæv, der har spændt op, det kan det gøre af forskellige ting. Det kan det gøre af alvorlig sygdom, det kan gøre det af tidlige traumer, det kan gøre det af operationer, det kan gøre det af mange forskellige årsager. Så vil det her være en metode, der vi kunne gå ind og revitalisere dit bindevæv, og forhåbentlig også give nogle downstream effekter i forhold til at kunne give slip på fedtophobninger og regulere de forskellige systemer, altså hormonsystemet, tarmsystemet, som måske er
overarbejde hos dig, ikke? Så det vil jeg i hvert fald også ligesom sige, at der kunne godt være, at der var en konkret metode der til dig, der måske kunne gøre noget for dig. Så er det næste, det er jo det her med ved at altså tidlige traumer, udviklingstraumer, at der er et link mellem dem og overvægt. Der er et link mellem dem og rigtig, rigtig meget. Altså, så det her er bare en af de links, der kan være. Og altså nu har vi haft sådan en lille kort samtale, og der er i hvert fald nogle af de ting, du har fortalt, hvor jeg tænker, at der kunne godt ligge nogle af de her altså dybere problematikker, der i virkeligheden stadigvæk er aktive. Fordi de ting, vi lærer tidligt i livet, dem bærer vi med os. Og vi finder bare måder at gøre med dem på. Og nogle gange løser kroppen det for os, og nogle gange løser vi det på andre måder. Og overvægt kan godt nogle gange være kroppens måde at håndtere et tidligt traume. Altså det kan jo for eksempel være, traume behøver ikke være de her helt vilde ting, vi nogle gange hører med, at man er blevet slået i sit liv, eller at mor og far var alkoholiker, eller nogle af de her ting. Det kan også være de her mere sådan, altså følelsesmæssige omsorgssvigt i at vokse op i ikke at være god nok, i ikke at blive set, at der ikke er plads til den, man er, eller at det hele tiden handler om nogle andre, at man skal være forlængelse af sin mor, gøre det, hun gør, fordi det, man selv vil, ikke er godt nok. Og jeg tænker, at nu er du jo en voksen kvinde, du har faktisk arbejdet rigtig meget med dig selv. Dem ser jeg mange af i min klinik, hvor jeg også ser, at der er meget, der er blevet løst på et mentalt plan. Der er en rigtig stor bevidsthed i virkeligheden om sig selv, om årsagssammenhæng, men der er stadigvæk noget rent kropsligt, der ikke er blevet løst. Så derfor kunne jeg sådan have lyst til at gå ind i det med dig, med at i virkeligheden undersøge, kunne vi om fedtet løser noget for dig? Er der noget, det hjælper dig med? Fordi jeg tror på, ligesom de andre her, at kroppen, altså den løser nogle problematikker. Altså jeg opfatter det selv som et behov for at passe på mig. Ja, en beskyttelse. Så det som jeg selv har opfattet det, fordi det er, for mig er der nogle helt klare nedslagspunkter i mit liv, som har addet 5 kilo, 5 kilo, 5 kilo. Ja. Og når jeg sidder, og som jeg har gjort til jer også, og laver timeline og sådan ting, så kan jeg godt se, at det er måske ikke for tøsdreng, det jeg har været udsat for. Nej, det var også det, jeg tænkte. Så det kan jeg godt selv reflektere over. Så derfor er der formodentlig en masse traumer, som også slår fast. Ja. Og man kan sige, altså noget af det, man vil kunne gøre der, det er at i virkeligheden gå ind og få fat i de dele, så vi kan lave mere biologisk traumeforløsning af det. Så kroppen rent faktisk forstår, at nu det her overstået, og du lærer at gøre noget andet med de dele, når de kommer op, sådan så at du lærer måske andre måder at passe på dig selv, eller beskytte dig selv, eller lære, at i dit liv, som det er nu, er der ikke længere behov for det her. Det er noget, der lå der skal. Men når vi er traumatiseret, så sker der noget med vores hukommelse. Nogle betragter det faktisk som en hukommelsesforstyrrelse. Forstået på den måde, at vi hele tiden genoplever det, som om det sker her og nu, selvom det er noget, der er sket for 50 år siden. Så det, som den biologiske traumeforløsning kan, det er, at den kan gå ind og hjælpe kroppen med, at i stedet for hele tiden at blive aktiveret i amygdala, at få overført hukommelsen til hippocampus, som er vores langtidshukommelse, hvor at så er det kan være, du kan stadigvæk huske tingene, men det er overstået. Det lever ikke her og nu i din biokemi og i din krop og i din psyke. Så det her med at gå ind og arbejde med finde nogle måder at få helet det her på, så at kroppen også begynder at kunne slippe. Altså at der er noget her, der er en beskyttelse, den godt kan, der er trygt nok til, den kan give slip nu. Det behøver ikke holde længe, ikke? Det kunne være en vej. Det kunne også være, at der var andre, når vi arbejder sammen, der var lige så relevante eller endnu mere relevante. Ikke? Ja. Det gør det jo på alle planer, hvor jeg også tænker,
altså føler mig bekræftet i, at der er noget kemi, der er gået i stykker på den ene eller den anden måde. Og det er fuldstændig rigtigt, jeg forstår. Rigtig meget med min hjerne, der er også rigtig meget, jeg har forlidet mig med, sådan på et følelsesmæssigt, at det er et faktum. Men min krop har bare ikke fulgt med mig. Nej. Så selvom jeg er okay i mit hjerte og mit hoved, så er den der krop stadig belastet, så ja. Og man kan sige, det gode for dig at arbejde med det her, det er, at du i virkeligheden har rigtig mange ressourcer. Altså, så det vil være til at gå til. Ja. Altså. Jo, jeg starter ikke på ren plade, kan man sige. Nej. Jeg har været mange veje omkring. Så, og derfor resonerer det jo også, når I taler, fordi I taler ud fra sådan forskellige elementer og i sådan lidt større perspektiv og sådan nogle ting. Også med det hele menneske. Det er dejligt. Ja, godt at høre. Jeg sidder med nogle ekstra punkter, men jeg bliver lidt ops på, om vi kan nå det. Jeg synes, at vi skal prøve at få dem med. Altså, jeg synes, det er vigtigt at give dig så mange vinkler som muligt, ikke? Og så, nu handler det også om, at du får alle de her perspektiver, og så skal du jo mærke ind i, hvad der giver mening for dig. Fordi at, det synes jeg jo også er en vigtig pointe i alt det her, det er jo at få mennesket selv til at finde deres vej, så vi ikke bare bliver som nogen, der siger, at det er sådan, den skal gøre. Det skal Men det er jo det, jeg skal mærke efter sådan, lige hvor skal jeg starte, fordi noget skal jeg starte med. Og så er der noget, der ligger lige for, og noget, som lige, hvor går jeg lige, hvad vej starter jeg? Ja, jeg havde nogle ekstra punkter til dig, og det er jo også lige nu til overvejelse, for der er at mærke, om der er noget, der resonerer, om det kunne være en farbar vej for dig. Og det er også det her med, at altså mad kommer jo ind i vores liv, lige så snart vi bliver skabt via navlestrengen, og lige så snart vi bliver født via, vi skal til at tage næring til os. Så derfor er mad og følelser rigtig tæt koblet, fordi det lille barn på mange måder orienterer sig i verden ud fra følelser, ud fra altså behag, ubehag. Så derfor hænger følelser og mad rigtig meget sammen. Og vi bruger langt hen ad vejen også mad til at regulere os. Så det her med, at nogen spiser for at fejre noget, eller for at skabe glæde, eller på anden måde booste altså positive emotioner, og andre bruger det til at dulme negative emotioner, dulme sorg, dulme stress, dulme ubehagelige kropssansninger, som vi ikke vil have noget med at gøre. Og nogen har bare fuldt plade, de spiser bare altså bruger mad til at regulere rigtig mange forskellige følelser. Så så det her med, det ved jeg ikke, om du har været igennem, altså nu ved jeg, at du har gået i et forløb med en psykolog, men om du har været igennem og kigget på det her med, hvad er det egentlig? Er der noget, hvor du bruger maden følelsesmæssigt? Nej, jeg har ikke noget følelsesmæssigt forhold til mad. Forstået den måde, mad er også, og det kan hænge måske også sammen med min manglende lugt og smager. For mig er mad ikke en oplevelse. For mig er mad det, der skal få mig til at overleve. Og derfor kan jeg lige så godt putte noget i, der er mere relevant, end noget, der er mindre relevant. Så jeg har ingen følelser forbundet med mad. Altså de perioder med sukkertrang, stor sukkertrang, har du nogen fornemmelse af, hvad det kan komme af? Hvornår er det en travlhed? Ja, det er simpelthen regulær travlhed. Ja, regulær, helt klassisk. Jeg bruger, det går for stærkt. Det er en måde at få mere energi. Ja. Så det, jeg har ingen følelser med mad. Altså det er ikke sådan, jeg kan sidde og falde fuldstændig svime over en eller anden... Men sådan behøver det heller ikke. Nej, eller ikke. Det kan også bare være, at man mærker noget indenfra. Og så sker det sådan lidt mere ubevidst, at når så at der man går hen og åbner køleskabet, eller lige får behov for det ekstra et eller andet. Nej, det har jeg ikke. Altså, det har jeg ikke. Det kan jeg ikke. Nej, det resonerer ikke. Nej, overhovedet ikke. Godt mærket. Nej, når jeg spiser 8 flødekager eller et eller andet, fordi et eller andet. Jeg synes, det er meget sødt for mig. Nej, det gør jeg ikke. Nej, okay. Og jeg sulter heller ikke mig selv, eller noget som helst. Nej. Ja, det kan også være. Ja, det er jo også en måde at regulere det på, så det gør jeg heller ikke. Nej,
Så kan der være den sådan, og det kan du også igen mærke efter, om det resonerer. Altså, jeg ser nogle gange det her med, at der godt kan have været sådan en grundlæggende behovsforvirring. Forstået på den måde, at hvis man ikke har lært at differentiere sine behov tidligt i livet, og det er der nogen, der ikke gør, fordi at forældrene responderer på, at hver gang barnet udtrykker ubehag, hver gang det græder, hver gang der er noget sådan, så får det stukket et bryst i munden eller en sutteflaske i munden, ikke? Så det der med, at barnet lærer på en måde, dels lærer den ikke reguleringen, og den lærer heller ikke at differentiere, at der er noget, der hedder, jamen jeg savner menneskelig kontakt, og derfor græder jeg, og det skal næres via kontakt til mor eller far. Det resonerer meget bedre. Ja. Okay. Ja, så det resonerer meget bedre. Ja. Så der er måske noget der godt vil, altså som vi ville kunne undersøge sammen i forhold til det her med, okay, altså skal vi arbejde med at have skilt behovene ad, sådan så at du kan få det, der hører til de rigtige steder, som også igen kan dykke ned i sådan noget med, om altså er der i virkeligheden en evne til egenomsorg ved at få tilfredsstillet de korrekte behov på den korrekte måde. Altså for eksempel må jeg godt fylde så meget, at jeg også må gøre ting, der er gode ved mig selv. Altså tage tiden til mig, tage tiden til at komme i ro. Må jeg godt fylde på den måde i verden. Det tror jeg ikke på. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det er også urolig stol, det her. Ja. Så den rammer spot on. Ja. Det har aldrig været første gang. Nej. Så ja. Og velkommen. Det er også en rigtig almindelig kvindeproblematik, for jeg lyst til at sige, bare for at gøre det mere. Også det, ja. Så er det noget med ikke at blive set og hørt som det menneske, og noget var vigtigt, eller blive tilsidesat. Det er i hvert fald en følelse, når jeg kigger sådan helt tilbage. Ja. Så derfor bliver jeg begejstret, når jeg ser på min søn og min datter, og den tilgang, de har til deres børn. Det gør mig lykkelig. Så de har evnet at bryde mønster. Den psykologiske arv er rigtig. Så det gør mig ualmindeligt glad. Så noget har jeg fået bearbejdet i turen omkring det. Det er jeg tvivl om. Ja. Men det er rigtigt. Det er mine behov, jeg har været udsat. Det er alt for holdbart. Ja, jeg kæmper stadig med det. Og det er jo det, der er den helt onde. Det er jo det, vi lærer tidligt. Når vores forældre holder op med at behandle os sådan, så behandler vi os bare os selv. Ja. Hvis vi ikke bliver bevidst ind i det, og lærer aktivt at gøre noget. Ja. Så ja. Det kan være vigtigt i sit eget liv. Så Men der er mange ting, der hænger sammen, kan jeg, når jeg sidder og lytter med i hvert fald, se. Og du nævnte også den psykologiske del af at være kvinde til, som du så tog fat i nu her, ikke? Så hvad tænker du, Helle, om det? Jamen jeg tænker, det er det er simpelthen spot on. Altså jeg føler mig virkelig mødt i den problematik. Altså man føler mig faktisk taget alvorligt for første gang, og ikke bare nogen, der vil stoppe et eller andet i pillen på mig, eller nu skal du også tage dig sammen, eller andet. Så på den måde føler jeg mig enormt mødt. Altså jeg føler mig faktisk hørt, og jeg har jo bare skrevet min historie ned til jer, og det er den, jeg har forholdt jer til med nogle få supplerende spørgsmål, og det har været, og det resonerer godt for mig, fordi jeg føler mig mødt både i selvfølgelig den psykiske del, og det hormonelle, og sådan nogle ting, så det er virkelig rart. Det føles ualmindeligt rart at få forskellige perspektiver, og alligevel ender i et eller andet sted det samme sted. Det er sådan en ret fin oplevelse at sidde her. Ja. Så du har lidt håb? Kan jeg fornemme? Det kan jeg love. Det har jeg hver dag. Skal vi have. Ja. Men det har jeg. Jeg har nogle... Nu skal jeg sådan lige resonere på det, og så skal jeg finde de greb, hvor jeg starter. Nu kalder jeg det mit næste eksperiment. Fordi det er jo det har været for mig gennem mere end 20, altså de her 20 år. Det er jo eksperimenter på at se, om noget fungerer. Og så gå med det i en given periode. For ikke at alt
stikker i alle mulige retninger. Hvad er det så for noget af det, der fungerer? Ja, så det skal sådan lige, være næste skridt, kan man sige. Ja. Det er meget interessant. Super skønt. Tak. Tak til dig. Ja, tak. Har I noget, I vil slutte af med nogle af jer? Eller? Jeg synes, at det har været en fornøjelse at møde dig. Tak. Tak for at stille til brug. Ja, det har været faktisk den der villighed til at give så meget af dig selv, det synes jeg er ret smukt. Det skal vi, hvis vi vil flytte os. Så skal vi åbne op for. Og så også det, at du skal vide, at du vil stemme på mange. Ja. Det håber jeg. Man er altid velkommen, hvis man har brug for flere info, så må man godt kontakte mig. Det stiller jeg mig gerne til rådighed. Hvis der er et eller andet, man synes, hvad handler det om, eller hvis man er nysgerrig, så finder man mig bare. Tak. Jeg stiller mig gerne til rådighed. Og flot. Ja. Det er en lille dråbe i det store hav, så det bidrager jeg gerne. Men tak, Henning. For at du var så rådig. Selv tak.